Vi har valgt at udforme en film, hvor vi vil bruge de billeder, vi tog på turen, og kombinere det med papfigurer, som skal fungere som fortællere af studieproduktet. Vi vil agere som fortællere i filmen, og man vil derfor ikke kunne se os i selve filmen, men kun høre vores stemmer, når figurerne bevæger sig rundt på billederne, og når der vises billeder af de forskellige aktiviteter og andet. Ved at benytte fotos fra turen i fremlæggelsen af forløbet, vil vi forsøge at opnå en større autenticitet, da billederne vil bidrage til en helhedsforståelse, sammenholdt med det talte. Ligeledes vil vi i filmen bruge billederne, tegnede figurer og talebobler til at understøtte det talte, sådan så man kan se billederne af det, der fortælles af os. Vi har valgt at undervise i faget madkundskab, og vi koncentrerer vores 2 undervisningsgange omkring det historiske aspekt af faget. Vi vil undervise eleverne i, hvordan mad og råvarer har udviklet sig gennem tiderne, og vi har fokus på, hvordan man lavede mad i perioderne jernalderen og stenalderen. Vi har fået mulighed for at låne en 4. klasse over fra seminarieskolen, og denne her klasse mener vi er en rigtig god målgruppe for vores undervisning, da de netop har afsluttet et forløb omkring både jernalderen og stenalderen i historie. Desuden tror vi også, at denne gruppe er mere nysgerrig over for nye ting, og derudover er aldersgruppen god, fordi eleverne formodentlig vil have en større indlevelse og deltage mere aktivt i de aktiviteter, der vil foregå i Sagnlandet, fordi de ikke nødvendigvis er uden for København særligt tit. Vores udskoleforløb strækker sig over 2 dage. Den første dag, hvor vi har en ekskursion til Sagnlandet Lejre, og her skal eleverne sammen med en vejleder guides igennem Sagnlandet og opleve det. Næste dag mødes vi i klassen og evaluerer på turen, som eleverne har været igennem dagen inden. Grunden til, at vi valgte Sagnlandet Lejre, var, at vi ønskede, at eleverne skulle opleve størst mulig autenticitet i deres udforskning af jernalderen og stenalderens madvaner. Inden vi startede selve forløbet, havde vi opsat nogle fokusområder. Blandt andet, hvad skal man tage højde for, når man planlægger et forløb i udeskole? Og hvordan der opstår nye relationer, når elever fra byen kommer ud på landet og undervises. Vi har valgt at bruge Vøl-modellen som vores form for evaluering. Det har vi valgt for at tydeliggøre sammenhængen mellem elevernes forhåndsviden samt deres udbytte af undervisningen. Desuden valgte vi at lave en mundtlig evaluering af vores tur dagen efter, hvor eleverne fik mulighed for at reflektere over vigtigheden af at komme ud og opleve tingene på egen hånd. Som nævnt før har vi haft nogle forskellige fokuspunkter, og derunder har vi indtænkt forenklet fælles mål for madkundskab. Vi har blandt andet opsat målene, at eleverne skal opnå en viden om madens udvikling, samt kunne fortolke måltider med forståelse af værdi, kultur og levevilkår. Derudover så skal de lære om datidens madvaner og madens historie, og de skal kunne analysere måltider fra forskellige kulturer. Turen til Lejre, den forløb rigtig godt, og det var perfekt med den tid i toget, som eleverne havde til at udfylde den første del af Vøl-modellen. Det gjorde, at eleverne var beskæftiget undervejs på den lange togtur, og samtidig så fik vi også aktiveret deres forforståelse. Ved at besøge Sagnlandet kommer vi helt tæt på den periode, som eleverne skal lære om, og her vil eleverne få en god mulighed for at få en dag fyldt med oplevelser for alle sanserne. Sagnlandet byder desuden på en masse gode og udfordrende aktiviteter, som eleverne ikke er vant til at få fra deres undervisning i klassen. Eleverne skal blandt andet være med til at tilberede et måltid, som man gjorde i de forskellige tidsalder. Og det er vigtigt, at eleverne får lov at opleve de leveforhold og se, hvordan man lavede mad på bål, og hvordan hytterne var indrettet. Desuden så skal eleverne have et indblik i de køkkenforhold, som man havde på det tidspunkt, og prøve at bruge nogle af de redskaber, som der fandtes. I Sagnlandet Lejre var eleverne ret opmærksomme, men de blev ret distraheret af alle de forskellige lyde og dyr og andre sanseindtryk, som var til stede i Sagnlandet. Noget andet, vi lagde mærke til, var elevernes brug af smartphones. Om det var en distraktion for dem, de havde det med, eller om det bare var et udtryk for en helt generel distraktion, de havde. Det er lidt uklart, men i hvert fald så tænker vi, at de godt kunne have haft brug for nogle fastere rammer i forbindelse med brugen af de her smartphones. Sige taler om læreren som settingets beskytter, og i den kontekst kunne vi godt have opsat de regler for smartphones,
at de for eksempel kun måtte tage 3 billeder efter et foredrag eller et ophold i turen, og så skulle mobilen ellers ligge i lommerne. En udfordring, som vi stødte på undervejs i forløbet, var, at vi fandt ud af, at vi ikke kendte eleverne særlig godt, og vi kendte heller ikke til det stof, som klassen havde været igennem inden deres besøg i Sagnlandet. Tager man udgangspunkt i Piagets begreb assimilativ læring, kan man sige, at eleverne allerede kendte til jernalderen og havde en forståelse for, hvordan den her tid var. De havde allerede i historie haft et forløb om det, og derved brugte vi den viden, eleverne allerede havde, og byggede videre på det. Derudover havde læreren også et ret godt kendskab til sine elever, og vidste hvornår og hvordan hun skulle hjælpe dem på vej. Når vejlederen fortalte eleverne noget, som de ikke forstod. For eksempel, da de stod ved offermosen, var der nogle elever, som ikke helt kunne forstå, hvad det var, og der henviste læreren til en bog, som de havde læst hjemme i klassen. Hvis vi havde haft et bedre kendskab til de elever, som vi var afsted med, så kunne vi måske som studerende have hjulpet eleverne lidt bedre på vej, og derved have undgået den udfordring, som vi stødte på undervejs. På den anden side gav vores manglende relation til eleverne os en helt anden synsvinkel på deres møde med udrummet i forhold til deres normale lærer. Vi lagde meget mærke til, hvem der mødte det her uvisse med åbenhed og nysgerrighed, og hvem der var meget mere tilbageholdende. Efterfølgende har vi draget paralleller mellem det her møde og elevernes møde med verden, og i den forbindelse kan man faktisk inddrage Baumanns teori om vagabunden og turisten. Ved at bruge Wøhl-modellen som udgangspunkt for elevernes ekskursion til Sagnlandet Lejre, håbede vi på, at de ville opdage nogle egne interesser ved emnet, og dermed også finde en motivation, der sparkede en faglig interesse i gang hos dem. Yderligere havde vi indtænkt Hilbert Meyers teori om 10 kendetegn på god undervisning. Og der synes vi, at vi opfyldte flere af hans 10 punkter, blandt andet, at vi gav eleverne lyst til at deltage, fordi vi tog udgangspunkt i, hvad de synes der var interessant ude i Sagnlandet. Og samtidig forsøgte vi også at aktivere det, som eleverne allerede vidste i forvejen, og som de havde lært hjemme i klassen i historie. Vi talte også med eleverne om vores forventninger til dem og til turen i forbindelse med, at de udfyldte Wøhl-modellerne i toget. Af praktiske overvejelser, efter vi har afsluttet forløbet, har vi tænkt over nogle forskellige ting. For eksempel over kontakten til lejre, som blev besværliggjort af, at vi ikke talte med den person, som skulle lave selve oplægget sammen med os. Så de ting, som vi fik at vide kunne lade sig gøre eller ikke lade sig gøre, var nogle andre, da vi så kom derud, og det var hende, der, som vi talte med. Så fremover, når vi skulle lave et forløb i et uderum, ville vi nok gøre det sådan, at vi tog kontakt til selve den person, som skulle lave oplægget for os. Så vi fik det helt specifikke info, vi skulle bruge for at gennemføre turen. En anden ting var, at vi oplevede, at vi var enormt presset på tiden. Vi havde haft et ønske om, at eleverne skulle ud og lave mad i Sagnlandet, og prøve at lave mad på en helt anden måde, end de er vant til. Men i og med, at vi ikke havde fået snakket med foredragsholderen inden, og fået afstemt med hende, hvad det skulle gå ud på, så nåede vi simpelthen ikke andet end at høre om, at hun fortalte om jernalderen. En anden ting, som vi også kan tage med os, er sådan rent økonomisk vil det her forløb slet ikke kunne lade sig gøre. Hvis ikke vi havde haft mulighed, eller vi var så heldige at have kontakt til den her privatskole, som gerne ville betale for, at vi kunne komme afsted. Og havde man ikke haft det, havde det her forløb jo faktisk ikke kunne lade sig gøre. Derudover erfarede vi også, at det var ret vigtigt, at man satte nogle faste rammer, inden man tog afsted.
Fordi der er forskellige opfattelser af, hvordan man opfører sig i uderummet. Især når det er nogle helt nye steder, man kommer. Afslutningsvis vil vi gerne vise jer et lille klip med en af eleverne fra 4Y, og det er fra da vi talte om turen dagen efter. Det er meget sødt, og det er en meget pudsig observation, han gør sig. Altså, det føles måske lidt større derude, end det ligesom gør at sidde her og kigge på det. Og der er ligesom sådan en anden slags stråling, kan man sige. Det stråler ligesom med grønt græs og sollys og sådan noget, når man er derude. Altså. Det var alt for os. Tak fordi I så med!